Let's get wicked. Kick out the jam. Nu skal I høre. Der er jo for en slot, jeg har et kæmpe sexbehov. Men pigerne, som jeg møder, de giver mig aldrig lov. De taler mig i søvne, mens det dunker i mit lem. Men jeg har fundet drømmepigen nu, og hun hedder Klør 5. Hvorfor skruer piger, der altid siger nej? Det er derfor, at jeg siger, det er en nemmere vej. Onani, det kan jeg lide. Onani, det kan jeg lide. Onani er godt fordi det tager kun 20 sekunder, og det koster ikke en ski. Onani, det kan han lide. Det kan jeg lide. Onani, det kan han lide. Onani er godt fordi det tager kun 20 sekunder, og det koster ikke en ski. Se, de fleste går og drømmer om at få noget pels på knagen, men jeg vil hellere sprøjte min egen sæd på hagen. Jeg er lige glad med piger, jeg har en kæmpe barm, når jeg flår mig selv i aben med en grøntsag i min tarm. Hvorfor skruer piger, der altid siger nej? Det er derfor, at jeg siger, der er jo en nemmere vej. Det kan jeg lide. Onani, det kan jeg lide. Onani er godt fordi det tager kun 20 sekunder, og det koster ikke en ski. Onani, det kan han lide. Det kan jeg lide. Onani, det kan han lide. Onani er godt fordi det tager kun 20 sekunder, og det koster ikke en ski. Selv når jeg sover, har mine hænder aldrig fri. Jeg elsker med mig selv ved hjælp af heftig onani. Der findes intet bedre end at ruske vildt i staven og vågne tidlig morgen med et spejlæg midt på maven. Her er den så, den perfekte skilsmissegrund. Tænk hvis man kunne nå sin pik med egen mund.